Ensomhed er et stort problem for mange i vort land i dag. En opfordring til dig, der læser, hør det her. Tør du dele det her med andre? Tør du dele det på dine sociale platforme og eventuelt få ørerne i de religiøse maskiner, som ikke har den første kærlighed? Tør du se din egen situation i øjnene omkring, hvor galt der står til med din første kærlighed? Hvis du vil vække så, tag det her som en test. Ja, det er jo mange test online, vi kan tage. Tag den her test, den er gratis, men den koster dig faktisk dit eget liv, hvis du gør som anbefalingerne siger. Valget er dit eget. Du kan også bare sige, tænke nå han er en af dem ja, ja og hvad så? Valget er dit eget, men du kan ikke igen lade som ingenting, du har fået sandheden at vide, når du står over for Herren Jesus ved hans bedømmelsesdomstol, om du har handlet godt eller dårligt. Selv blandt kristne. Jesus har peget på en alvorlig udvikling i endetiden. Nemlig at lovløsheden skal tage til. Og fordi lovløsheden tager overhånd, skal kærligheden blive kold hos de fleste. Det burde jo i grunden være utænkeligt i et kristen fællesskab. Er du ikke helt overgivet til Herren Jesus i alle ting, der vil du blive lunken religiøs i din førte kærlighed, så vil fjenden meget let kunne splitte dem af, som ellers hører sammen i troen. Netop fordi vi lever i en tid, hvor mennesker i tusindvis vender sig bort fra den levende Gud, vil ikke bare vantro, men også andeligt mørke, løgn og enligt hedenskab vinde indpas i menneskers liv. Djævlen forstår at udfylde det tomrum, som opstår der, hvor mennesker vælger Gud fra. Det indebærer, at vi kan opleve stor splittelse og lidelse i familierne. Afhængig af hvem, der virkelig har besluttet at følge Jesus på den smalle vej, som hjem til himlen når, eller måske har valgt at gå på den brede vej, som fører til fortabelse mat 7,13-14. Vi kan ikke afgøre noget herom for andre end os selv personligt. Måske må vi med smerte se nogle af de kære gå en anden vej end vi. Mange gange kunne mennesker, som er på vej bort fra Jesus, komme tilbage før det gik galt, hvis sand kærlighed var til stede, ja, det er ros kristne, der her tales til ikke verden og dens humaniske kærlighedsgerninger. Det er dig som en del af en kirke. Hvor er du henne i dag? Hvor mange sidder ensom, og du ved det? Hvor er du med din kærlighed, som du ellers taler så meget om? Hvor mange skal dø anligt og fysik, før du vågner op som kristen? Der tales om at være i den hellige ånd, men hvor er kristen henne generelt, når de ellers siger, de ledes af den hellige ånd, når det gælder omsorg, kærlighed til sine medmennesker, endda inden for kirkerne er folk ensomme? Gud giv mig mere kærlighed, beder mange. Du får ikke mere kærlighed end den du allerede har, men du kan jo vælge at bruge den på dig selv, eller vælge at dele den med andre, så vokser du i kærligheden og bliver selv så glad indvendig. Vi kan også, hvis de ikke vil, lægge dem i Guds hånd og bede ham tage vare på de af som har valgt at vandre borte fra levende livsfællesskab med Jesus og vor himmelske far. Vi skal aldrig fortvivle, når vi udsættes for trængsler i vort liv med Gud. Paulus og Barnabas oplevede voldsom modstand og forfølgelse på deres missionsrejse i Lystra, hvor Paulus blev stenet. I Apostlenes Gerninge 14,22 står der om dem, at de efter at være vendt tilbage, styrkede disciplene og formanede dem til at blive i troen og sagde, igennem mange trængsler skal vi gå ind i Guds rige. Ensomhed blandt kristne er ikke Guds kærlighed, som helt naturligt ville bevirke, at kristne tog sig af hinanden, besøgte hinanden levede sammen. Eksempelvis. Der kan være 50 i en menighed, kirke de 20 er ensomme, men hvor er de andre 30 så henne? De kommer sammen i kirken en gang om ugen af eventuelt samme om nogle aktiviteter, men de har ikke den indbyrdes kærlighed, og de er sammen i hjemme også. Det er indetiden klare tegn, at det skal gå sådan for mange navne kristne, der ikke lever i den helt lige ud som Herren Jesus. Den som virkelig har søn Jesus har også livet, den som ikke har Guds søn har ikke det liv i den hellige ånd, det er også et af endetidens helt klare tagen i dag. Måske sidder du ligesom da Jesus afslørede disciplen, der skulle forråde ham. Det er vel ikke mig sådan, eller hvad skal det her til for sådan en omgang, for fordømmelse og så videre? Hvad du koge er over i dit kød, når du nu er ramt af sandheden om netop dig. Da er du selv en af de lungne, ja, måske religiøs kristen uden den hellige ånd i dig, der skal du vende om til den levende Jesus og få olie på din lampe, en hellig ånds olie, så du bliver brændende i den hellige ånds kærlighedsliv, den første kærlighed. Mange ejer ikke det levende liv i sønden, i den hellige ånd. Det koster altså menneskeliv også blandet levende kristen. Mange får sygdomme af ensomhed, mange får alvorlige depressioner ved ensomhed, og det er vel at mærke inden for kirker, det sker hvorfor. Fordi kærligheden ikke er som den mange kristen siger de har. Ensomhed står i stærk kontrast til Guds planlægning for mennesket. Menneskeligt fællesskab er derfor grundlæggende Guds middel mod ensomhed. Allerede i 1. MOS 2.18 står der, at herren sagde, det er ikke godt for mennesket at være alene. Det er den naturlige jordiske kernefamilie far, mor og børn. I disse år løbes der storm netop mod familien. Tidens ideologi, som har dybe rødder i kulturmarxismen, vil afskaffe både jødisk, kristen moral og specielt seksuel moral og dermed undergrave kernefamilien. Helt sikkert ved vi, hvem der er den åndelige drivkraft bag den ideologi. Det her kan godt føles som piske slag, men da skal du vide, da er du heldigvis ikke så forhærdet i regis tom kærlighed uden gerninger, at du nu ikke kan vækkes op igen, retur til din første kærlighed. Bliv du brændende i din ånd. Der gives et endnu stærkere middel til fællesskab end den naturlige jordiske familie, og det er den himmelske. Ensomhed og kristen fællesskab er hinandens dybeste modsætning. Som de, der har besluttet at følge Jesus, er vi kaldet til at være sønner og døtre af vor far i himlen. Jeg har tidligere nævnt EF 1,6 som et af de stærkeste udtryk for det familieskab, vi som troende er sat ind på. I King James oversættelsen står der, han, Gud, udvalgte os, i det han havde forudbestemt os til at blive adopteret som sønner, døtre ved Jesus Kristus til ham selv i overensstemmelse med hans gode viljes behag, til pris og ære for hans nåde, ved hvilke han har gjort os accepteret i den elskede, nemlig Jesus. Det græske ord, der her oversættes ved accepteret kan også oversættes ved udtrykket højt begunstiget. Du er altså Guds favorit i Kristus. Det var netop det samme ord, som er brugt på græsk i englen Gabriels budskab til Maria. At være adopteret ind i Guds familie er ikke som en menneskelig adoption, da fødes man på ny OF3 måske har du slet ikke oplevet det på trods efter du der er vokset op i et kristen fællesskab, da må du frelses og blive det. Det indebærer et søskende fællesskab i Kristus, hvor det er helligandens kraft, der driver værket. Rom 5,5 Guds kærlighed er udgydt i vores hjerter ved helliganden, som er givet os. Derved indpodes der et fællesskab i os, hvor kærligheden hele tiden er motivet for alt, hvad vi er befalet at gøre indbyrdes. Paulus har givet os det stærkeste billede af det kristne fællesskab ved henvisning til den omsorg, lemmerne i et jordisk leme har for hinanden alle helligens gaver, som Paulus omtaler i en. Kor 12,13 og 14 er beregnet på at blive udfoldet i kærlighedens omsorg for hinanden i det kristne fællesskab, hvor alle er værdifulde og dyrebare og ingen overflødige eller ligegyldige. Ingen skal være ensomme hjemme igen skal glemmes, om man så skal være der 24 timer, skal vi gøre det for at være den ensomme bror eller søster, som meget kræver sand kærlighed til hinanden, som er evigt. Du er 1. Kaldet 2. Udvalgt 3. Forudbestemt 4. Adopteret 5. Accepteret, farens højt begunstiget sådan må du se dig selv i Kristus og ligeledes se alle dine søskende i troen og handle derefter. Før alt andet antyder apostlen Paulus, så må kærligheden være på plads 1. Kor 14,1 Ja efter kærligheden. Kun den kærlighed, vi får fra heliganden kan klare den opgave, vi er blevet betroet i Kristus. Den kærlighed må du se, som det mest effektive middel mod ensomhed og den kærlighed, har Herren tiltænkt dig allerede før du selv kunne sanse noget som helst EF 1,4. Jesus siger klart bliv i mig Jesus så bliver jeg Jesus i dig er du der i din kærlighed til Gud den første og til andre. Lever du personligt i kærlighedens liv for Gud for andre? Amen.